Når du låner penge til en bolig, er der to centrale ord, det er afgørende at forstå. Kurs og rente. De to ord bestemmer, hvor dyrt dit realkreditlån reelt bliver. Her forklarer vi det helt enkelt. Lad os starte med, hvad et realkreditlån overhovedet er. Når du låner penge til et hus hos realkreditinstituttet, er det faktisk ikke realkreditinstituttet, der kommer op med pengene. I stedet udsteder realkreditinstituttet obligationer, som en investor køber. Du får pengene i hånden, og investoren får obligationerne samt de renter, som du løbende betaler. Du betaler også løbende et beløb til realkreditinstituttet. Det er det, der hedder bidraget. Din ejendom udgør sikkerheden for lånet. Lad os se på kursen. Kursen er et udtryk for, hvor meget investoren vil betale for obligationen, og har derfor betydning for, hvor dyrt lånet er for dig at optage. Er kursen 100, får du udbetalt hele det beløb, du låner. Men er den f.eks. 95, får du blot udbetalt 95% af lånebeløbet. Jo lavere kursen er, jo mere gæld skal du altså stifte for at få det ønskede beløb. Skal du for eksempel bruge 2 millioner kroner til et hus, hvor kursen er 95, skal du faktisk låne ca. 2,1 millioner kroner for at få det ønskede beløb udbetalt. Så er der renterne. Renten er en procentsats, som du løbende betaler til investoren af det beløb, du skylder. Renten er også ekstremt vigtig at se på, da den afgør de løbende omkostninger ved dit lån, og dermed hvor dyrt lånet bliver, indtil det er betalt af. Hvad påvirker så omkostningerne på et nyt lån? Når økonomien er stabil og inflationen er lav, så er renten ofte lavere på nye lån. Men hvis økonomien er usikker og inflationen er høj, skal du ofte betale en højere rente. Kursen afspejler værdien på de forskellige obligationer og påvirkes blandt andet af udbud og efterspørgsel. Både kursen og renten er vigtige at være opmærksom på, når du vælger lån. Husk, at du altid er velkommen til at kontakte din rådgiver, hvis du har spørgsmål om realkreditlån.